Hej og velkommen til Mikas YouTube-kanal, The Sharefinder The World. Ja, okay. Ja. Så er jeg blevet spurgt om hvad med sådan nogle her gamble stocks, om de er noget værd. Jeg har fundet den her side. Den går ud lige om lidt, men der kan I så se, der ligger jo en masse hernede igennem, man kan spille på, og man kan gå ind og købe. Denne her, det er vist den bedste af dem alle sammen, tror jeg. Og der kan I så se, hvad I kan gå ind. Golden Entertainment, men I kan jo se, den ligger jo langt nede. Det er bare sådan, jeg lige vil vise jer det. Der er ikke rigtig noget. Det er ligesom alt det her Bitcoin, nu røg den ud. Det er fordi, jeg skal enten ind og oprette mig, eller noget i den dur. Men I kan selv gå ind og studere det. Der er jo rigtig mange aktier inden for det her også, at man kan investere i. Jeg vil nok anbefale jer at investere i aktierne, i stedet for at gå ind og spille på dem, fordi herinde, der vinder man ikke noget. Altså, du vinder måske nogle små præmier, og så bliver du lidt hængende og lidt glad og alt det der, og tror, du vinder en masse, men det gør man ikke. Man vinder ikke noget. Man vinder absolut ingenting. Ligesom med Lotto og den her nye Eurojack, europæiske Lotto, og der er jo selvfølgelig altid en eller to, der vinder per gang, sandsynligheden for, at du rammer det. Du har større chance for at finde en nål i en høstak, end du har at vinde herinde. Det er bare penge ud i en blå luft, vil jeg sige. Der er ikke ret mange penge i det lort. Nej, det er der ikke. Men investere i aktien kan du gøre. Og der er jo som sagt mange forskellige. Vi har jo også i Danmark, har vi jo den, der hedder Den Danske Spil. Men det er jo statsejet, så der kan du jo ikke gå ind og købe aktier i, men du kan gå ind og spille hos dem. Men sandsynligheden for, at du rammer herinde, den er lige 0. Altså, den er dårlig. Den er virkelig dårlig. Ja. De skriver, at du har 98% chance. Det skrev de her for nylig. Så har jeg så forhørt mig, at nu er det kun 96% chance, fordi vi skal betale spillelønningerne til alle de medarbejdere, der er med. Ja. Så din chance for at vinde, den er endnu dårligere, end den har været før. Ja. Og så er der jo det her casinoværk, som det her, der vinder du ikke noget. Der vinder du højst små præmier til under en 100 kroner sæde. Ja. Hvis du spiller for 1000, så kan du måske være heldig at vinde 20 kroner. Ja. Den har jeg prøvet nogle gange, og jeg vinder absolut ikke noget på den. Det samme med denne her, så er der noget, der hedder Live Casino, du kan gå ind på. Der er også en masse, du kan gå ind på og spille på. De her, der er rundt omkring, ikke? Altså det er jo forskellige udbydere. Nogle af, der er den danske, der er udbyder, og så er der Danske Spil og sådan noget, ikke? Men jeg har prøvet de fleste af dem, ikke? Og det vinder du ikke noget på. Nej. Ingenting. Men jeg mere anbefaler, at du går ud og investerer i aktier. Ja, en spil. Der er ikke rigtig noget i alt det her. Vi skal lige ud af alt det her fis her. Der, jeg var inde på den her side, ja. Nej, det er ikke rigtig noget, jeg kan anbefale de andre ting der. Jeg kan ikke anbefale, at I går ind og spiller på dem, fordi det giver absolut ikke nogen penge. Men jeg kan anbefale jer måske at gå ind og købe nogle af de her. Jeg ved, denne her, den har jeg selv haft en gang. Det var faktisk meget god. Det var bare meget god. Så er der den her, der hedder Golden Entertainment. Den er faktisk også rigtig god. Og den ligger faktisk rigtig langt nede lige i øjeblikket, ikke? Og det er jo sådan nogle af de her kæmpe store Las Vegas aktier, ikke? Ja. Der er også den, der hedder, det var den, jeg viste før, ikke? Denne her. Den er også rigtig god. Hvis vi nu tager et billede af den, det kan vi jo gøre, vi kan lave en ekstra side her, og så gå op her, og så smide den ind her, så kan vi prøve at se, hvad, så kan I ligesom se, det foregår over i Las Vegas, ikke? Kan I se det? Nu står den på dansk, ikke? Men den ligger jo i mange, kan man se, mange steder. Den ligger blandt andet i Las Vegas, ikke? Massachusetts og Michigan, ikke? Og Mississippi og Maryland og Ohio og New Jersey. Og hele vejen den vej igennem. Og så kan I så se, hvad den ligger i. Den ligger i en $45,37. Ja. Og det er faktisk, jeg tror faktisk, det er rimelig langt nede, hvis jeg skal være helt ærlig. Lad os lige prøve at se, hvis vi går ind her. Nå, det var nu ikke lige den. Ja, der er jo også
der er jo ræs, der er jo alt. Men hvis vi nu lige prøver, så vi kan finde en... Hvis vi skriver herude, stocks, ikke? Og så ser her, og så prøver vi at se, hvad Yahoo Finansen siger herinde. Så kan I se, at den har faktisk, hvis vi nu tager et år, så kan I se, hvor den har ligget, ikke? Den har været længere nede, det kan vi godt se, det kan vi godt blive enige om, den har, ikke? Den har været nede i 33, ikke? Her i 23, den 27. oktober 23, der var den nede i 23, ikke? Den er, det er jo sommer. Om sommeren, så er der jo mange mennesker, der er jo masser af feriegæster, og der er en masse, der tager til Las Vegas for at opleve sommeren og alt det her. Og opleve Las Vegas og ferie og har penge med og sådan noget, ikke? Det, der er sådan, så stiger den jo lidt, går jeg ud fra. Det er sådan noget, den duer, ikke? Fordi hvis vi tager her i foråret her, sådan langt nede, ikke? Og vi kommer lidt op af i... Ah, det er sgu ikke noget med det her. Det har ikke noget med det her. Det var bare noget, det var bare en tanke, jeg fik. Ja. Der er ikke ret meget med det at gøre, men I kan se, at den har været længere nede. Den er højt op nu. Man kan sige, at den er oppe i noget af det højeste, ikke? Så det er ikke nu, man skal købe den, men man skal vente lidt, til den kommer lidt ned. Men det var en af dem, ikke? Så var der jo en anden en, jeg også viste jer her. Det var den der Golden Entertainment. Ja. Den mener jeg også er god. Ja. Så kan vi prøve at gå tilbage. Hop den ind her i stedet for. Og så har vi den her, Gold Entertainment, ikke? Det er både spilleautomater og taverner og casinoer. De har så det hele, ikke? Og det er i Las Vegas, Nevada, de har det. Og jeg mener bestemt, at den også er en udmærket en at gå ind og kigge på. Det kan I så se her, så hvis vi tager et år. Så kan I så se, den er nede, ikke? Den er nede i forhold til de andre. Der er 5 år. Den, altså, det, i coronatiden, der var den nede, ikke? Men så kan I så se, hvor den er ligget. Den er nede nu, ikke? Ja, det er den. I forhold til så meget andet, ikke? Den er steget 109% på 5 år. Ja. Men det er jo en af de større, og der kan man så gå ind og kigge deres omsætning. Den har været i minus, kan I se, med 37,4%, ikke? Det har ikke været sådan super godt, vel? Men jeg tænker, det er sådan noget, det er ikke at gå ind og spille på dem, men gå ind og købe aktierne i dem. Ja, der måske kunne godt være en god forretning, ikke? Ja. Og det var der ordentlig procent, det var 1359,09%. Nå. Men når man går op og kigger lidt her, så er den i minus, ikke? Der er noget driftindtægt, den er i minus 68%, ikke? Altså, det er jo ikke, det er ikke gode tegn, vel? Det er ikke sådan rigtig luksus, vel? Som jeg vil sige. Nå. Gå selv ind og sid og studere dem lidt, og for the English people, you can selv gå ind and look on this, this is a gaming, yes, der er så lot of site herinde, der er MGM Resorts, this is a very nice, this is also hotels, yes, I know, and Golden Entertainment, the cafe and casinos and this way, yeah. Men der er så lot of thing herinde, you can see, but I think this one here and this one was okay. I don't know the other ones, but you know in United States, you know who is the best, yes. You can see this one here is down, eh? Eller is up. You can go in and see here what way then is up here. Insert. Stock sequence is there, 140, men også down here,
se her. Vi kan tage 1 year. Den er op, ikke? Den er high up now, ja. Yeah. It's not now, man skal gå ind og pay with this one, no. You win, wait little, ikke? Ja. Yeah. Den skal down, ikke? Ja. Yeah. Down here til, ikke? 1, 160, 1, 6, 1, 5. Det skal down here too, ikke? For det kan, you can make some money on this one, yes. All the same. But you can see den have gone up, up, up. Ja. Yeah. Det var about game stocks, yeah. And hotel and cafe and restaurant and this way, eh? Stocks, yes. MGM, this is a big, big, big company, eh? And yes. Og så er der noget gaming her også, eh? Ja, yeah. Der er så lot of resource her, ikke? Wayne Resource. You can see den have going down and this way here, Malcolm Resource Entertainment is not that good, well. The price is not so high, but I don't think so, det will be a good buy, no. Not for me. I will not go after MGM Resource, yes. I will think det will være the best, yes. Also big, ikke? And you can go down here, we can set this and air on English now, ho. Back. And you can go in here, see. You can see and Golden Entertainment, you said there's stocks down to 40 from 43, ikke? Yeah. And we can take I will think at this way here, this one, this is good. This is a better stocks, yes. But you can self go in and look. I have told in the Danish people, there also the Danish site you can go in and play on, and you cannot go in and buy stock in this, but this is the government that is have it, yes. So you cannot. You can only go in and play, and this is not good. You don't win in here. No, it's not so good. It's a very badly place to play. You can go in and Trustpilot, and you can read the people that have played in here. Yeah, it's not good. No. What was it? Yo, here. But you can self go in and look. There is a lot of a company. Now I have found some gaming hotel and restaurant and like this and casino. And we know Las Vegas is a big, big, big casino. lot of money in there. too much for me to also to come to Las Vegas. It's a long, long, long way for me, yeah. But I have seen this in television and on YouTube. One day, maybe, I have money to come over there, yeah. One day. I'll be old. yeah. But, put self in and look, yeah. Now I have tell you about it. There are also in thing you can do. You can invest in these companies, yes. But I think the here MGM Resource, this is a good stock to buy, yes. I don't know the other ones. I know this one, Golden Entertainment. I have seen it before too, yes. But I think this one here is the best, yeah. You can still go in and look and find out what you think is best for you. And always remember, you should always read. There can be something I don't have read, and they can have input on you, that's your stock you buy. Yes, it's very important you do that.
And if you don't know about stocks, this is also very important, and you talk to your bank man about this, yes, before you buy anything. Okay? Og så siger jeg, danskere, hvis I ikke ved noget om aktier eller noget som helst, så er det vigtigt, at I spørger jeres aktiemand om det, eller jeres bankmand om det. Fordi så kan han fortælle jer om det, om det kunne være en god forretning, og sige, det var noget værd lort eller et eller andet. Okay? Ja. Men det er jo sådan op til jer selv, I finder ud af, men jeg synes, at måske, ja, den var jo lidt for høj, det fandt vi ud af, ikke? Den var lidt for høj, vi skal have den lidt længere ned. Før det kan være en god forretning at købe den, ikke? Og det er ikke sikkert, at den kommer nu, fordi vi er jo lige inde i sommerperioden, hvor der er rigtig mange mennesker i Amerika, ikke? På ferie og i Las Vegas, ikke? Så jeg kunne ikke forestille mig, at den faldt mere. Ah, det kunne jeg ikke. Jeg ved det ikke. Jeg skal ikke gøre mig klog på det, jeg ved det ikke. Men find selv ud af det, og om det er noget for jer, ikke? Ja. Og husk, køb hellere aktier i stedet for, at I spiller på alle de her odds og lotterier og pis og lort, ikke? Fordi man vinder ikke en bjælle, mand. Jeg har spillet med, jeg ved ikke hvor mange år, mand. Jeg har ikke vundet en krone, mand. Ikke en krone. Det er ikke andet, det er bare sådan en fornyelse, man vinder. Man vinder måske 45 kroner, og så er du op for, jeg ved ikke hvor mange penge, ikke? Ja. Det er noget rigtig lort, rent og svagt. Og Danske Spil, de har forringet sig rigtig meget. Det er blevet rigtig elendigt. Ja, 100% elendigt. Ja. Og jeg kan huske med, at der var med fra gamle dage, hvor man fik, hvor man ligesom man kunne mærke, at man havde vundet lidt. Du vinder man bare ingenting. Du kan kun vinde én præmie i Danske Spil. Én præmie. Om du så spiller 1000 rækker, så vinder du kun én række. Ja. Det er så dårligt. Det er virkelig dårligt. Og staten, de tjener styrtende penge på dig. Jeg bliver så, det er så deprimerende at spille hos dem. Ja, det er så deprimerende. De har lavet det så dårligt. Det er virkelig. Og de tager alle de her, vi har haft i gamle dage, varelotteriet, klasselotteriet, og alle dem, der var sådan adskilt fra Danske Spil, der var ligesom måske et håb, man kunne vinde lidt. Dem er de røget ind i Danske Spil, så nu er håbene væk. Så du vinder ingenting. Du betaler kun. Det er, hvad det går ud på. Jamen, det kan jo ikke gå ind og læse for Trustpilot, for der står det hele inde. Og der kan I også se, at deres omdømme, det er virkelig. Hvor er det skidt. Ja, det er med nogle dårlige medarbejdere, der sidder derinde, der skal formidle udadtil Danske Spil. De fortæller kun om dem, der vinder. Og det er jo 3-4 stykker en gang om året, ikke, der vinder. Ja. Sandsynligheden, den er så mikro lille, hvor man vinder. Altså, det kan være, at de lader dig vinde en 3-4 gange, så du får rigtig meget smag for det. Og så taber du bare bagefter. Det lover jeg. Du taber, og du bliver ved med at tabe. Og de kan ikke tåle kritik. Det kan I lige så godt lære. En andet selskab, altså et normalt firma, de vil elske at få kritik, fordi så kan de rette deres fejl. Men i det her game her, der er kritik en rigtig dårlig forretning for dem. Så åbenbart. Så kritik er faktisk noget af det allerbedste, hvis man har et firma. Fordi så har man en større chance for at gå ind og rette sin fejl. For man, nogle gange kan man ikke se dem selv. Og så er det jo godt, der sidder nogen derude, der kan se dem. Men der er det, har jeg lagt mærke til rigtig mange sider. Også hvis man ender spille på spille et spil inde i for eksempel, hvad den hedder, stream, den der game stream der. Hvis du går ind og spiller et spil derinde, og så hvis du føler, at det her det er noget værre lort eller et eller andet, og så du skriver, hvad du ser og hvad du føler, så er det lige før, de lukker dig ud. Og de kan ikke tåle kritik. De kan ikke tåle kritik. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker, men det kan de ikke mere. Det er blevet så indlukket, altså. Man må ikke sige noget, men man kan ikke kommentere med noget. Så bliver de sure. Og det er jo trist, at det er blevet sådan. For det kunne man i gamle dage, der kunne man fortælle. Og det var også rigtig godt, hvis man havde et firma, fordi så kunne man gå ind og rette op de steder, hvor man kunne se, der var en fejl, hvor det kørte skidt. Kan man jo ikke mere. Det kan man ikke mere, fordi de kan ikke tåle det. De kan simpelthen ikke tåle det. Det er det, der er problemet. De ansatte, der er der, de kan simpelthen ikke magte opgaven. Det kan de ikke. Altså, de har ikke sat professionelle folk på, for de er for dyre at sætte på, åbenbart. Fordi forretningen går for dårligt, ikke? Ja.
Så det er sådan noget, man lægger du hurtigt mærke til. Du lægger hurtigt mærke til det, når det er sådan noget. Det er ærgerligt, det er blevet sådan, men det har jeg oplevet i hvert fald på danske spil, at de kan i hvert fald ikke tåle kritik. Nej. Og de kan slet ikke tåle, hvis man fortæller dem, at her synes jeg, der er sgu et eller andet galt, det fungerer ikke rigtigt. Hvordan kan det lade sig gøre? Eller hvis du sidder på spiller, for eksempel på rouletten, så kan du se kuglen, der drejer rundt. Men lige pludselig, så får den små fødder, så går den lige over på et andet nummer. Hvordan gør den det, hvis der ikke er snyd i det? Ikke? Altså en kugle, den ruller jo normalt rundt. Den stopper ikke op og løber baglæns og løber den anden vej. Og så lige pludselig kan den hoppe, ikke? Så kan den hoppe over på et andet nummer også. Ikke? Og så sidder man og tager sig til hovedet, hvordan kan det lade sig gøre? Og så når man fortæller det, jamen så er man kritiker. Så er man kritiker. Det kan man ikke tage imod. Så bliver du bandelys, fordi du er en kritiker. Det synes jeg er skidt. Det synes jeg er eddermame skidt, ikke? Så er det jo ikke fair game. Det skal jo være et fair game. Det skal jo gå begge veje. Det er ikke kun til den enes part. Det skal jo gå begge veje. Og det er det der, det er sådan, det ødelægger det lidt, synes jeg. Der har det været før meget mere sådan åbent, man kunne snakke om det, og folk fortalte om det. I dag er det sådan mere blevet sådan pengespil. Det er penge, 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 penge. Og hvis du sidder og spiller, og du føler den der, du føler hele tiden den der, at nej, det er ikke dig. Det er ikke dig. Du vinder ikke noget. Du kan lige så godt lade være. Du vinder ikke noget. Og så kommer de op med alt muligt, at så er du en dårlig kunde, så er du ditten, og så er du datten, og botten, og botten, og titten, og datten. Også derfor, køb heller en aktie. Køb en aktie. Det er ikke noget spil, det er en aktie. Du køber en aktie til en pris, og så kigger du på den, og så ser du, går du ind og studerer den, og ser, hvor den ligger, og så siger jeg, her kan jeg måske tjene lidt, og så kan jeg lade den stå, fordi så kan jeg få, hver gang jeg får et overskud, og forretningen går godt, så kommer der en dividende ud til alle aktionærerne, og så får du en lille gevinst ud af det. Det er helt klart det bedste, jeg kan anbefale. Alle de her spil, hold jer langt væk fra dem, fordi det er altså ikke noget, der er godt. Det er ikke noget, der er godt, fordi du vinder ikke noget. Du taber konstant. Konstant. Og når du ser nogen sidde derinde og vinder flere hundrede tusind, så kan jeg fortælle dig, så smider de altså også flere millioner kroner. Det gør de altså. For ellers vinder de ikke så mange penge. Nej. Og det er dem danske spil, og alle de her store Las Vegas og sådan noget, de vinder på, ikke? Det er jo alle de her rige drenge, ikke? Det er ikke os, der kommer med 1.000 danske kroner, vel? Det er ikke os, der vinder noget. Vi vinder ikke en skid. Vi vinder en lille hat og trutte i, ikke? Ja. Det der er sådan lidt, jeg synes, der er lidt øv, ikke? Ja. Så kan man lave abonnementer inden for alt det der. Jeg gider det ikke, fordi det er penge lige ud af luften. Jeg kan huske, jeg var medlem af Klasselotteriet. Jeg tror, vi var medlem af Klasselotteriet i 10 år. Vi vandt ikke en krone i 10 år. Og de skrev derinde, at man havde 100, næsten 100% chance for at vinde. Vi vandt ingenting. Intet. Så har jeg været medlem af Varelotteriet, der har jeg vundet de mindste præmier, du overhovedet kan vinde. 20 kroner eller sådan noget. Du betaler formue for det, og du vinder ingenting. Absolut ingenting. Det er totalt underskud. Ja, det er skidt. Så jeg vil hellere investere i aktier, fordi det får jeg meget mere ud af. Jeg kan også se, når man sidder og kigger på kurven, så kan man sidde og se det og sidde og smile, at den stiger lidt. Det giver sådan en lille kick. Det er meget bedre. Det er meget, meget bedre end alt det andet der. Hold jer langt væk fra det. Det er ren underskudsbutik. Det er totalt underskudsbutik, det andet. Det er penge ud af luft, ud af den blå luft. Det kunne være, at du er heldig en dag, du vinder 10.000 kroner. Men så kan jeg fortælle jer, så holder de også fast i dig. Så mister du de 10.000 kroner, plus du mister mindst 100.000 unge i. Ja. Så pas på med alt det der. Det er ikke en fup. Det er fup og fakta, du. Ja. Men hvis jeg skulle anbefale jer til at gå ind og købe en aktie, så vil jeg anbefale jer det her, ikke? Og Golden Entertainment, der er også, jo, jeg tror Golden Entertainment, den har altså været op højere end det her. Det har den altså. For nogle år tilbage, det kan jeg huske, det var vist den, jeg investerede i. Den tjente jeg faktisk bare meget godt på. Og MG, det ved jeg, det her med restaurantbranchen, det er altså også udmærket at være med i. Jeg tror, der må også være andre virksomheder, som har med restauranter at gøre. Det må også ligge derude, I kan gå ud og kigge lidt på.
Hvor mange folk går jo ud og spiser i dag, ikke? Det er jo folk, de kan jo godt lide at nyde og nyde livet og hygge sig, ikke? Så restaurantbranchen, det er jo også rigtig godt, ikke? Ja. Men der er jo mange. Der var jo også, nu når vi er inde i det her gaming, der er jo GameStop stock action. Den er jo faktisk også steget her på det sidste. Det er jo også spændende nu, hvis det bliver Donald Trump, eller det bliver hende den nye Harris, der vinder. Hvad der så sker inden for alt det her Black coins og alt det her, ikke? Ja. Jeg synes, de er spændende at sidde og kigge på alle de andre der. Og jeg vil anbefale jer selv at gå ind og sidde og kigge, fordi det er helt klart. Det er helt klart noget, jeg synes, der er godt, ikke? Ja, det her Byte, den har jeg jo også set. Den er jo også en OK en. Den her BUD. Det må være sådan noget hospital. Nej, ikke hvad det hedder. Ikke hospital. Restaurantbranchen, tror jeg, det er i, ikke? Det er sådan flere ting i én i en pakke, ikke? Ja. Det man jo begyndt at lave, det er ikke kun spillet, det er også den gode mad, man nyder. Restauranten, omgivelserne rundt om, og hvad man nu gør, ikke? Ja. Men det var lige noget, jeg lige vil vise jer, at det kunne man gå ind og investere i, så man ikke kun interesserer sig i Tesla og Ford og American Bank og alle de her, så kunne man også gå ind og investere i det her. Det eneste sted, hvor man ikke kan investere, som jeg lige fortalte her, det er i Danske Spil, fordi det er statsejet. Ja. Du kan ikke gå ind og købe en aktie i Danske Spil. Det var allesammens eget aktie eller spillested. Men det er jo staten, der styrer det, og staten, de tjener styrtende med penge på os alle sammen på det her. Det er ikke noget godt for nogen mennesker, det herinde. Og jeg har som sagt været herinde i mange år, og jeg har ikke vundet noget særligt. Nej, det har jeg ikke. Det er kun været små præmier, jeg har vundet hver gang. Det er sgu ikke noget, jeg kan anbefale. Jeg vil hellere anbefale, at I går ud og køber en aktie. Det får I meget mere ud af. Og så dem kan I også gå og følge, og så kan I få et lille kig, når den stiger lidt og sådan noget. Det er sgu meget bedre. Det er det. Det er helt klart meget bedre. Ja. Så nu har jeg lige vist jer nogen her, og for the English people, I have talked a lot at Dennis, det er fordi my Dennis is better in English, yes. But I think you can understand me. You can go self in and look at of these stocks, eh? Yeah. I've talked about of gaming stocks, a lot of stocks and restaurants and hotels and that way. A lot of people like to have the good and have summer days and with the family and this way too, eh? Yeah. And you can still go in and look. And remember, always read. This is very important you do that, fordi der kan be something I don't have read. So this is very important you do that, yeah, before you buy anything. And if you don't know about stocks, talk to your bank man. This is the best thing you can do, yes. Now you have seen what I have seen on, yes. But I will try to find some other stocks, yes. Let's see if I can find something that is good for me and maybe also for you. But yes, the Golden Entertainment, yeah, then have gone lower, som jeg sagde before, to 40 from 43. Yeah. Yes, now is Monday. This is my Friday today, yes. I have work in the weekend, yes. So now I'm stay back, yes, today and take it easy. But I see you around. I will go out and try to find some other stocks, yes. Have a good day to you too, and to the Danske folk. I må også have en rigtig god dag, og jeg håber, I forstod lidt af det, jeg sagde. Det er sådan lidt op og ned. Det er det. Tilbage, frem og tilbage inden for alt det her, men jeg prøver at følge, og jeg ser også på nogle andre, der følger, og de siger nogle gange skide godt om en aktie, og så går der 2 dage, så siger de noget pisse, har man dårligt om den. Så derfor har jeg ikke rigtig kommet med noget for dem endnu, fordi jeg følger dem lidt. Jeg
skal ligesom mærke det ind på min egen krop, at nu er den ved at være der, ikke? Altså, og det har den ikke været. Det har den ikke været. Jeg har været sådan lidt op og ned, ikke? Ja. Og sådan er det med aktier. Det er bølgegang. Så, ja. Nå, ha' det godt. Hej hej.